Godmorgen alle sammen. Godmorgen. Så er dagen kommet. Vi har været igennem et hav af gangen. Gennemknippet hver en detalje. Men nu er det så alvor. Alfa er først nede, rydder taget for forhindringer. Beta bakker op, går ned igennem hullet til kollektivet. Gamma Epsilon afventer på gaden, til der er clearet adgang for oven. Status lige nu er, at der er cirka 40 mennesker i huset. Der var en koncert her til aften, så der kan være flere folk end forventet. Men vi regner med, at de fleste ligger og sover. Og så vil jeg gerne sige til jer, pas rigtig meget på derude. Huset er tungt barrikaderet, så der er risiko for booby traps og alverdens former for våben. Det er alvor, det her. Ja, PK. Hvad med våben? Hvad med dem? Hvad er Betas primære? Jeres automatvåben, MP'eren. Andre spørgsmål? Men det er jo bare unge mennesker, det er børn. Ja, det er børn, der vil slå dig ihjel. Men de bruger for helvede ikke automatvåben. Tak for debatten, PK. Hvis du er utryg ved situationen, så kan vi godt tage dig af Beta, så kan vi lade Fransen tage over. Skal vi det? Nej. Nej, det er fint.